på en af årets første forårsdage holdte far op i jagt åben hus. De har siden 1976 produceret både over i Skærbæk. Du holder åben hus her på Farverby. Kan ja. Du, er der været nogen succes? Har der været folk over? Vi har været meget godt tilfreds. Det har selvfølgelig været en udfordring, at det har været den første weekend, hvor folk rigtig kunne komme til deres egen båd på havnen. Fordi den første weekend, vi har haft fornuftige temperaturer, så man selv har kunne gøre sin båd forårsklar. Men vi har faktisk været rigtig godt besøgt og er rigtig godt tilfreds. De mennesker, som har været her, har været meget interesserede og har ligesom taget en vigtig weekend ud for os at komme og kigge på vores båd. Så vi har faktisk haft rigtig mange ude at sejle, og vi har haft rigtig god tid til at snakke med de folk, der har været her. Så vi er rigtig tilfredse. Og her i hallen, der er lidt utraditionelt. De har jo stort set alle modeller stående lige ved siden af hinanden. Ja. I forskellige stadier selvfølgelig. Ja, så. Det var egentlig også årsagen til, at vi valgte at holde et åbent hus lige inden vores flytning. Det var, fordi det var en helt unik mulighed, vi havde, hvor vi faktisk har komplet programmet enten i produktion eller lige blevet færdigt, ligger ude i havnen. Og det vil sige, at vi står i en situation, hvor vi skal have afleveret en hel masse både, inden vi flytter, for at være fri for at skal flytte færdigvarerne. Så er det jo perfekt, at vi kan få dem lagt i havnen her og få dem afleveret til kunderne. Og så synes vi lige inden alle båden de blev afleveret, var det en perfekt mulighed at invitere folk indenfor, så de egentlig havde muligheden for at se og sejle i alle vores både. Er det her de sidste både, der kommer ud fra værftet her? Dem du kan se her, det er de sidste både, som bliver leveret fra værftet herovre i Skærbæk. De både, som står her, er jo, nogle af dem er stort set færdige, og nogle af dem der er der lige lidt arbejde i stadigvæk. Og alle de her både, det der er vores opgave nu her, det er at få gjort dem færdige, så de også kan komme i søen og komme væk. Og så har vi så de næste skrog stående klar, så vi skal til at begynde at arbejde på over i Middelfart. Så jo mindre vi skal flytte til Middelfart, jo bedre. Selvfølgelig. Og hvornår er det, jeg kan forstå det omkring 1. maj, at får I nøglerne, og I er allerede i gang derovre? Præcis. Bygningen er ved at, de sidste finpudsninger er ved at blive gjort på plads, sådan vi kan flytte ind derovre og glæder os enormt meget. Og samtidig så har vi lige til starten af maj til at få lukket ned herover og så få afleveret de sidste ting, så vi egentlig er klar til at fortsætte produktionen i Middelfart. Jamen, jeg er sikker på, at vi ses i jeres nye sted, og så skal du have tak, fordi du lige vil snakke med os. Vi glæder os meget. I er hjertelig velkommen.